Hvad handler Spring Awakening egentlig om? Mor, se hun bare mig. Mor, lad mig klare mig uden at hjælpe. Hun gør mig så ked. Undertrykkelse. Mor, siger hun bare mig. Mor, lad mig klare mig uden at hjælpe mig. Hun gør mig så ked. Far? Moritz? Mor kan hun græde. Mor tror på engle. Lillenes himmel og Bethlehem. Oprør. Fordomme. På vej hertil, der troede jeg egentlig bare, at vi skulle snakke lidt. Men er du ked af, at vi... Nej, det var... Jeg elsker dig, Hansson. Som jeg aldrig har elsket nogen før. Magt. Drømme. Overgreb. Mod. Tro. Håb.